og Rasmus og Birgit skal også, eller Steff og Birgit skal også lige nå op. Fordi de skal planlægge deres bryllup. Bryllup. Godt tidspunkt at planlægge bryllup på. Steffen er anspændt, og Birgit hun er vred. Spark til en skraldespand. Naja, Birgit spark lige til en skraldespand. Okay, det kan hun så bare ikke besætte sig. Eller, nej, jeg ved ikke. Nå. Planlæg lige jeres bryllup, folkens. Eller I to. Så skal vi planlægge et fint, fint bryllup. Og det koster 1000 at blive gift. Vi har kun 1000 lige nu. Jeg vidste ikke, det var så dyrt at blive gift. Jesus. Nå, ja. Det kan også være, at Rasmus skal holde fridag. Leverandør, det kan være Rasmus. For han kan, han er, ja. Ja, nå, ja. Så skal vi have nogle gæster. Men det er jo kun dem, Birgit kender det her jo. Jeg tror, vi skal lave den her om her, så fordi Steffen kender nogle flere personer. Vi laver den lige om, så... Steffen planlægger den i stedet for. Så skal vi have nogle gæster. Okay, der er jo ikke engang særlig mange. Ja, ja. Rasmus skal bare med som gæst. Nej. Jo, jo, ja. Han skal med som gæst. Der er jo ikke engang så mange, Steffen kendte i øvrigt. Rasmus, det er Rasmus, der kender de fleste mennesker, tror jeg. Rasmus skal godt lige invitere nogle gæster med. Det kunne være. Nå, ja. Skal Rasmus bare med som en leverandør? Nå, ja. Jeg ved det ikke. Musiker. Vi skal have en musiker med dig. Har vi, eller har vi ikke råd til det? Det har vi ikke råd til. Så det er et problem, det her. Vi kommer til at bruge alle pengene på butikken. Men jeg har en idé, jeg har en idé. Vi har sgu da også nogle penge fra butikken af, sgu da. Yes, vi har lige nogle penge fra butikken af. Vi lige kan overføre. Overfører bare hele lortet. Sådan der. Så har vi lidt flere penge til det bryllup. Du behøver ikke have en musiker. Nej, men det er jo bedst at have en musiker med jo, for... Vi skal jo have musik med til vores fest jo. Nej, vi behøver ikke nogen mixolog. Ingen drinks til vores bryllup. Eller Steff og Birgits bryllup. Vi kan holde bryllup her. Vi kan også holde bryllup ved Batmans hus. Eller museet, parken. En bar, natklub. Ah, nu, vi skal nok ikke holde bryllup ved en bar eller en natklub. Det vil nok være utrolig minimalistisk. Jeg tænker i en park måske. Hvad er den flotteste park? Det skal jeg lige... Det er nødt til lige prøve at se. Nå, vi skal giftes her i hvert fald. Eller Steffen og Birgit skal giftes der i hvert fald. Jeg skal også have pengene til at kunne... Til at det kan lykkes jo. Jeg kan også sælge nogle ting. Jeg prøver lige noget. Jeg gemmer først lige spillet. Og så prøver jeg at se, om jeg kan planlægge det. På et bestemt tidspunkt, eller hvad der sker, når jeg planlægger det. Og så, jeg prøver også lige at sælge nogle ting i øvrigt. Sælge lige nogle ting, som... kan indbringe mig nogle penge, for jeg er nødt til at have nok penge til at kunne gøre det her jo. Birgit kan træne på at arbejde, så den her kan vi slippe af med, så har vi masser af penge til det. Eller fra det i hvert fald. Eller andet, vi ikke bruger sådan rigtig hæsseskuds ting her, bruger vi ikke. Det kan vi også få nogle penge fra. Der er selv postkasse, så vi ikke kan få regninger. Nej, det er nok en dum idé. Ja, jeg tror faktisk, det virker. Det gjorde det i hvert fald i det originale Sims. Og hvis man slettede sin postkasse, så kunne man ikke få regninger. Jeg tror bare ikke, det virker lige så godt her i. Nå. Vi prøver, vi forsøger os i hvert fald. Lad os prøve at planlægge brylluppet for fjerde gang nu, eller sådan noget. Jeg ved ikke, om jeg tager at ansætte en musiker. Eller bare så få nogen til det. Du starter festen, når du trykker færdig. Oh my, det skal jo ikke ske. Når man normalt plejer at arrangere fest, så plejer man jo, bare der også komme et tidspunkt jo. Lad os blive gift, folkens. Yep, så skete det. Det skete lige med det samme. Så håber jeg, at Rasmus han har tid til at tage fri i dag. Om jeg lige kan få... Det burde det kunne gøre. Hvis jeg bliver have Rasmus til at tage fri, det er vi nødt til jo. Ej, det der. Steffen i smoking. Hvor er det smukt. Og Birgit i brudekjole. Det kan man næsten... Man kan ikke engang se, den er hvid, desværre. Fuck, vi har mange gæster med i dag. Der er også regninger i postkasten jo. Oh my god, det starter godt ud det her. Hvad er det for en dragt, jeg har på? Har jeg selv valgt den der? Nå nej, det er fordi jeg skal lave mad det rigtigt. Det er fuldkommen glemt. Der er også folk henne i parken her. Nå. Hvor kan vi lave mad henne? Vi kan lave mad her. Så laver Rasmus sådan. Vi laver grillmad til brylluppet. Så smukt. Jeg er nødt til lige... Jeg skal have en kage ind. Emilie, så skal jeg ikke betale for det her. Vi er nødt til at skulle bage en kage i hvert fald. Vi skal have en bryllupskage. Uden tvivl om det. Ingen tvivl om det. Jeg tager bare det dyreste køleskab. Det skal jeg jo vist ikke betale for.
Eller skal jeg lave det her? Skal jeg lave det indendørs? Ja, vi laver det bare, ja. Fuck that shit. Dyreste oven. Ja, ja. Vi sætter bare den dyreste oven lige her. Bare til brylluppet. Vi skal jo ikke betale. Så kan jeg lave bedre mad, når det er, at vi har det her på, jo. Åh, den her store grill her, den er nice. Den skal være så på. Så gør det her bryllup nice, jo. Vi ikke bare have, at vi skal grille til vores bryllup, jo. Steffens og Birkes bryllup. Skal jeg huske at sige. Far betaler bryllupshue. Ja, ja. Hvad farve skal være den i? Du skal nok være i blå. Så skal vi finde et godt sted at blive gift til. Hvor vil være et godt sted at blive gift? Jeg kan forestille mig. Lige her vil det være ret smukt at blive gift til. Sådan lige her. Lige op ved siden af træet her. Ved siden af søen. Det vil være nice, synes jeg. Selvfølgelig skal være et boblebad. Godt, jeg ikke betaler for det her, skal jeg love for. Det er ret fantastisk. Boblebad. Boblebad til et bryllup. Giver så meget mening. Vi kan også lige sætte noget. Gør det lidt til interesse, det her. Sætte noget fliser på den slags. Godt, jeg det mindste ikke betaler for det her. Ingen dvæl og far betaler. Ja, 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 ja. Problemet er jo bare, at Steffen ikke har nogen far her i. Og det har Birgit vist heller ikke, så der er ingen far til at betale, men det ved de ikke. Det ved de ikke. Det er mindre detaljer, som de ikke behøver at tænke på lige nu. Måske en klaver. Er der nogen, der kan spille klaver her? Sætter vi et klaver herop. Det kunne være. Nej, det kunne altså være godt sted til klaver, det der. Der kan der være klaver. Så kan vi finde en, der kan spille dårligt klaver eller sådan noget. Ja, vi skal have noget underholdning. Det er vi nødt til. Tag lige den der på meditationsstol. Ja, vi skal lige meditere til bryllupet også. God idé. Vi skal have noget musik. Jo, man kan ikke. Ingen kan låst op for det største anlæg. Jo, jo. Også må sætte den der på som musik. Så behøver vi ikke noget klaver, jo. Det kan må være Steffen og Birgit foretrækker, jo. Bedstemors rock. Ja, ja. Skuehornet. Fjernsyn. Ja, vi skal have fjernsyn med til bryllupet. Så kan folk bare kigge på det i stedet for bryllupet. God idé. Er der andet, der mangler sådan. Jeg mangler bord og disk og sådan noget. Det er rigtigt. Bar. Bar i bar. Det er bare bar. Vi skal have den dyreste bar. Ingen dag eller far betaler. Jo, den dyreste, den er blevet taget. Mangler bare lige en bartender, men det kan vi selv være, jo. Ingen problemer. Gå væk, gå væk, gå væk, gå væk, gå væk, gå væk. Så er der plads til den der, ja. Nissel. Så skal vi bare have et almindeligt bord også. Spillerbord. Nej, ikke noget spillerbord. Jeg sætter bare bord her ved siden af os. Kom nu. Skal jeg virkelig. God. Fint nok. Sætter vi hen ved siden af grillen her. Og fjerner det lys her. Fuck de lys, dem har vi ikke brug for. Og har det dyreste disk. Fuck that shit. Ej, tager dem her, de er nice. Kan du kalde lavkagen? Nå ja, lavkage skal vi også have, jo. Kage er det vigtigste her. Vi kommer alle sammen fra kagen. Vi kommer fra Steffen og Birkes bryllup. Vi bliver for kagen. Vi skal også lige have en violin. Vi tager bare alle de instrumenter, vi kan tage på, jo, for. Ingen dvæl og faren betaler, jo. Ja, tager bare den her guitar her. YOLO. Ah, der var en bedre guitar lige der. Det var vist det. Tror vi ikke, der mangler mere. Så lad os bare komme i gang med Los Bryllups. Han anden også. Har du så skal i hvert fald bage en bryllupskage, synes jeg. Kan han ikke det? Bryllupskage? Please. Hvordan bærer man en bryllupskage? Det burde jeg da kunne. Birgit er stadig vred. Og Steffen er stadig anspændt. Der var nogle kager i hvert fald. Blå konfettikage, åh oh, nice. Skal have en blå konfettikage, sgu da. Åh, oh, nice. Virtual reality. Ha, nice. Det har Steffen kan altid drømt om at gøre det der på sin bryllupsdag. Bad nøgen. Ja, ja, bad nøgen på din bryllupsdag. Hvor er de alle sammen henne? Hvor er alle vores gæster henne? Laura, hvad laver du helt hernede, Laura? Du skal da med til bryllupet, kom nu. Hey, uanmeldt gæst. Ja, da. Vi slår bryllupsfigurer. Ah. Sådan der. Se, det er en sød lille bryllupskage, det der. Ja, hvor nuttet. Rasmus har ikke tid til at danse, du skal lave nogle drinks. Ja, ja, bare lave de dyreste drinks. Genialt bryllup, det her. What the fuck? Fuck, hvor nice. Fedt spil. Tetris i sådan virtual reality. Det er nice. Ønsk tillykke. Tillykke med vores bryllupskater. Der slaver sidder lige imellem dem. Mens de fløter, sådan. Ah, jeg står lige og fisker i jeres sø til jeres bryllup. Jeg håber ikke, det gør noget. En etagelavkage. Eller etagekage. Ja. Yeah. Kom så, Steffen. Du passer lige barn imens. Hun kigger på skyerne sammen med Laura. Okay. Lav juhu i boblebadet. Ah, tror jeg ikke lige kommer til at ske.
Kan du ikke lige hoppe i boblebadet sammen med Laura så? Lad os lige kalde Batman hen til boblebadet. Han skal også være her, jo. Okay, de er ikke engang hilse på hinanden. Ja, okay. Det er et meget akavet bryllup der indtil videre, må jeg alt indrømme, men det går nok. Altså, der er en gammel mand, der står og fisker ved dammen. Sådan, ud med dig. Du er ikke inviteret til det der bryllup her. Christian, ud med dig. Ud med dig, Christian. Du er ikke inviteret til det der bryllup her. Smut. Vi er bort. Nå, skal det så være den sjove kage, eller den høje etagekage? Fabelagtig og fabelagtig. Nej, vi tager bare den. Nej, det var den. Det var bryllupskagen. Bliv gift med Birgit Toft. Let's do it. Let's do it. Jeg håber godt nok, at Birgit skifter til sit formelle tøj, inden hun har tænkt sig at blive gift, og hun ikke bare bliver gift i badetøj. Gå herhen, Steffen. Nej, Rasmus, kom nu herhen. Nej, har Birgit tænkt sig at blive gift i badetøj? Nej, vel? Nej, what the fuck? Birgit skal ikke blive gift i badetøj, vel? Jeg tror, hun bliver gift i badetøj. Det ser sådan ud. Det sker. Birgit bliver gift. De bliver gift i badetøj. Åh, hvor nuttet. Åh. Yndigt. Bliver gift i badetøj, sådan. Se en smuk ceremoni, Birgit Toft giver sit løfte til Steffen Dam. Åh. Nej, jeg troede lige, det var Rasmus' styrende. Deltag i bryllup. Kom nu, Rasmus. Deltag i bryllup. Åh, det er smukt. Åh. Yeah. Birgit blev gift i badetøj. Yeah. Åh, det er smukt. Det var det bryllup. Stod lige en gammel mand og fiskede i baggrunden. Det var det, der gjorde det hele det værd. Du kan få din gifte simmer til at flytte sammen ved at bruge adskillere og sammenlægge dem i hovedsætningen. Ja, de er allerede flyttet sammen, så det er lige bare at tage et billede sammen. Det er vi nødt til. Jeg skal lige have en selfie af vores bryllup. Med en usynlig telefon. Så skal vi have kage. Så går Steffen hen og tager noget kage. Skær bryllupskage. Og der er bare alle mulige uindbydende gæster her. I badetøj og alt muligt. Gamle mænd i havetøj og gamle mænd, der fisker og alt muligt. Så er der kage. Tillykke, Steffen. Du har nu en spøgelseshustru. Og så fodrer det en anden nu. Laura, du står i vejen. De fodrer lige en anden med kage. Så står du bare i vejen for dem. Nej. Sådan danser Batman. Han laver mavebøjninger. Genialt. Det er da en meget hyggelig bryllupsdag, det her. Vi skal lave en til, før det er succesfuldt. Vi har ikke så lang tid tilbage. Kom nu, Rapsen, skynd dig. Ikke, gå væk. Lav drinks til alle. Skynd dig, Rasmus. Skynd dig. Skynd dig at lave drinks. Drinks. Rasmus, kom så. Lad være med at snakke med Batman. Det er der ikke tid til. Det er der ingen gider. Sikkert fint bryllup. Og vi nåede det vist lige. Det var en borddekoration. Der var en borddekoration til års, som er blevet placeret i husholdningen i inventarliste. Nice. Nå, men så er brylluppet jo forbi. De er nu mand og kone. Mand og spøgelseskone. Kom så, Birgit. Snak lidt med din mand. Snav. I skal snave lidt, I skal æde hinanden. Åh, der er 4 dage, til vi bliver gamle. Oh my god, det går hurtigt. Kun 4 dage, så er vi gamle. Åh, se lidt yndige par der. Der æder hinanden. Nom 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 nom. Og nu er død. Og Rasmus sidder bare forever alone der, som det ikke havde 3. jul. Rasmus har bad nøgen i boblebadet. Kom så, Rasmus, do it. Do it, Rasmus, do it. Hop nøgen i, kom nu, du tager godt. Kom nu, Rasmus, kom så. Skynd dig. Hop i. Jeg står lige at ja, sådan. Do it, Rasmus, do it. Han stod længe og tænkte over det. Wow, det er akavet det der. Ja, Steffen hopper også lige nøgen i. Bare så Rasmus ikke skal være sidde akavet alene. Kom nu, Steffen, hop også lige. Du skal også lige hoppe nøgen i sammen med Rasmus. Kom nu, det er ikke så meget. Det er da ikke så akavet. Okay, det gider han ikke. Det er alt for akavet, Rasmus sidder her i. Okay, Rasmus, bare hop ud igen. Det var vist alt for akavet, det der. Nå, det kan også være, vi skulle til at komme hjem, for det egentlig var sent. Ja, lad os tage hjem. Det var et fint bryllup. Så skal vi have Birgit og Steffen til at lave bryllupsjuhu. Så skal vi også tænke på at lave barn til dem, jo, for det er jo værd også være på tide, jo. Nej, Steffen, du skal ikke hoppe i Rasmus' seng. Hvad laver du? Nå, nu kommer jeg til at anlade det der. Okay, sådan. De mødes lige på midtvejen. Hvad, nu hvor vi er blevet gift og sådan noget, skal vi så ikke lige hoppe ind i kanen?
Og bryde lidt under dynerne. Ja, yeah, bryllups, juhu. Ja. Yeah. Den knirken der er dog. Så håber jeg, I er tilfredse. Det er det, så mange folk vil have jo, det her. Damn, Steffen er en kanin, han er. Åh, de bliver beskidt af det her. Det er ulækkert, det her. Steffen er ulækkert. Wow, slap af! Skulle lige have det sidste hårde bump. Nå, okay, Steffen lugter, så han skal lige bade. Steffen lugter af brydekamp. Ædder.